Ja, det er nummer et. Masser af det. Der kunne man have sådan en gummi, hvor den snørrede her, ikke? Så det er vist, det rammer. Så er det bare helt, der er ikke nogen lukning eller noget. De er bare, du ved, når jeg skal spille på, så vi sagde, okay.